Hej så alle sammen, og velkommen til. I dag skal vi spille noget survival games på kanalen. Så ja, alle sammen, hjertelig velkommen til. Nej. Det er løgn. Fuck! Hvad så alle sammen, og velkommen til. Vi skal spille noget survival games episode, som jeg ikke ved. Episode 1 af survival games. Så ja. Vi skal selvfølgelig spille noget mere survival games. Eller ikke mere, men ja, vi skal til det. Hvorfor fanden var der bare guldæble i det her pis? What? Er det begyndt, at der overhovedet ikke? Jeg løber lige. Jeg skal have fat i en kiste. Skal jeg. Seriøst. Okay. Jeg skal bare have en kiste. Jeg vidste godt, at vi kunne tage en anden vej, men det gad jeg ikke. Jeg tager bare den her vej. Skal lige se. Ja. Få et våben. Det vigtigste. Ja, det røg ned i laven. Yes. Goodie. Jeg skal fast være nede på 300, fordi så bliver jeg midt. Så ja, alle sammen ønsker jeg ikke snakke sådan så meget, fordi at jeg var meget koncentreret i det her, i stedet for i at tale. Det kender jeg måske godt, når man er helt vildt meget koncentreret, og så skal tale, mens man sidder og spiller. Det er ganske frustrerende, så ja. Så ja. Jeg begynder på dem her videoer på grund af, at jeg synes, survival games det er fucking sjovt. Så altså må gå ind og se alle mine survival games videoer. Sådan der. Fuck, jeg prøver mig. Nej, det kan man ikke med den der. Det er også lige meget. Vi har 2 stensvær. Det må være rigeligt med stensvær. Lad os se om der er noget, vi kan flække. GG. What the fucks? Okay, så fik vi sgu lige hammer. Så det er frisk nyt. Har vi ikke et sword? No. Have we not? Okay. Vi er okay stacked med fuld læderarmor og ja, yeah, det går det som det skal gå, altså, ja. Yeah. Oh yes. Fist is strong. What? Boo. Nå, det er der under. Ja, okay. Okay.
Lad os se. Wow! Hvordan fuck? Nå. Lige meget folkens, han ud. Eller hun var måske hacket eller sådan noget, eller det ved jeg ikke. Det var for den episode, folkens, så vi ses til næste gang. Okay, ja, han er hacker. Han er så meget hacker, det kunne man tydeligt se, så ja, folkens, vi ses til næste gang. Hej.